I dag skal vi lave noget, som der er nogle par stykker, jeg tror, der har glædet sig til, at der vil komme 2 af. Mine mærkeligste drømme. Og grunden til, at jeg ikke har lavet den her 2'er, det er fordi, jeg ikke har haft nogen fucked up drømme i lang tid. Og nu har jeg faktisk kommet tanker om en gammel drøm, jeg havde, som der var okay lang. Og så har jeg fået en drøm for 2 måneder siden, som der også var lidt mærkelig. Og det kan være, at jeg kommer tanker om en tredje lige pludselig igennem den her redigering. Og tak for, at I skrev, at I gerne vil have en 2'er, fordi som altid, så vil jeg selvfølgelig lave det, I gerne vil have, når I endelig siger det. Og nu det, I alle har ventet på, nu kommer 2 mærkelige drømme, måske 3 drømme, jeg har haft i det her år så længere tilbage, som jeg først kom i tanke om nu. Okay, vi starter med den korte først, så kan I få den lange til sidst. Min første drøm, som vi skal snakke om, den var faktisk lidt random. Ligesom alle drømme er, selvfølgelig. Baggrunden, den var meget sådan forladt slot-agtigt, og så lidt bjerge højre og venstre her. Og så umiddelbart, så var Alberte også med i den. Og umiddelbart, så tænkte Alberte, hun skulle op i toppen af det slot, og kravle i lianer, ligesom Tarzan. Og jeg sad bare nede på jorden og så hende kravle op i det der slot der. Og der tænkte jeg, hvad fanden er det, du laver, kvinde? Så kom hun op i toppen af det, og så en eller anden mærkelig grund, så tænkte jeg bare, ved du hvad, jeg forlader hende nu. Og så løb jeg væk derfra. Så var jeg et helt andet sted. Så var jeg lige pludselig inde på et museum, sammen med min lærer. Og nogle af dem, jeg er sammen med i skolen. Inde på sådan et hvidt, lyserødt-agtigt museum. Og så kom vi over til nogle lyserøde krystaller, tror jeg. De var ret flot, men jeg forstod ikke konceptet, så jeg var lidt forvirret, og så gik jeg videre. Altså, drømmen slutter ikke, men jeg kan da ikke huske resten derfra. Men så frem og hen, så kommer jeg til at huske noget igen. Og så var baggrunden bare ændret sig igen til sådan et slagteragtigt sted. Sådan et, ja, noget der minder om et sted inde i GTA. At du kan være inde hos en slagter. Der var i hvert fald sådan noget gammelt, beskidt, slidt gulv, der lignede lort. Og så var der sådan gennemsigtigt plastik, der hænger til højre og venstre til de forskellige rum. Og så gik jeg ind i rummene. Så var der en kvinde, jeg snakkede med, og jeg kan ikke huske, hvad fuck hun snakkede om. Og så gik jeg ud igen, og så var der en dør, der åbnede og lukkede, sådan som om der var et spøgelse, der gjorde det. Og jeg blev ret forskrækket, så jeg skyndte mig ind i rummet igen. Og så 2 minutter efter at tage mig sammen, så gik jeg ud igen, og så gjorde den det igen. Og så gik jeg over til døren, og så låste jeg den, fordi det gider jeg fandme ikke se på. Så var der en dør lige ved siden af, eller sådan. Der var en væg foran, og så en væg til siden, der også var en dør. Og jeg gik derud. Og det bedste er, at jeg kan faktisk beskrive det med den der serie, jeg har lavet. Det ligner faktisk jo agtigt den for eneren. Så. Og så ser man fandme den karakter, man er allermest simp for. At sidde på en bænk. Og selvfølgelig gør jeg det, som alle mærkelige personer gør i drømmen. Jeg sparker ham i hovedet. Og overraskende bliver man ikke slået ihjel. Man får bare et blik, der næsten der siger, er du fuldstændig idiotisk i hovedet, eller sådan noget. Og det var faktisk også slutningen på drømmen. Og så har vi nummer 2, og det er også den længste drøm, jeg tror nogensinde jeg har haft i mit liv. Det starter med, at jeg vågner i en afgrund. Det giver lidt svampe på firkantvej, der hvor svampe var nede i undergrunden. Hvis I kan huske den. Og så var der nogle folk, der havde pinde op i luften og havde nogle pølser på. Og så råbede de alle sådan bare, brænd vores pølser! Der var jeg forvirret et sekund, og så kiggede jeg ned på mig selv og så jeg mig drage, og tænkte, nå okay. Og så tog jeg lidt på bogstaveligt tag, så jeg brændte dem selve. Helt op, så de blev helt mørke. Og så fløj jeg op til en skole. Og så havde jeg opdaget, at det var en drøm det her. Eller, det virkede til siden jeg sagde det i drømmen, men så stod jeg også til en skole. Og så det der danske show, der hedder Klassen, så var der hende der med det sorte hår. Jeg gik over til, og så sagde, det her, det er kraftedeme en drøm.
Og så selvfølgelig kigger hun også på mig som om, at du er fuldstændig idiot. Og så sad jeg til klasse i en fremmed skole, som jeg ikke forstår. Så skulle der nogen på toilet. Så havde Gammedon for Lego Ninjago ødelagt alle toiletterne. Ingen ved hvorfor. Og jeg ved heller ikke hvorfor, hvordan jeg vidste det. Men det gjorde jeg bare, fordi jeg er mystisk. Og så er man lige pludselig sådan oppe i skyerne, der er lyserøde og sådan noget. Og jeg ved ikke hvorfor, der var så meget med Ninja og Lego Ninjago i det øjeblik, men det var der bare. Så ninjaerne var der, og så var ham der Gammedon der. Og så forsvinder alle skyerne, og så falder vi alle sammen ned. Og så vågner jeg op ved mit hus. Og så kommer min mor bare over og siger noget til mig, jeg ikke kan huske. Eller, ja, det er ikke noget, jeg kan huske. Det er også mange år siden jo. Eller, det er et år siden, eller sådan noget, whatever. Og så var der et tårn ude på marken, som jeg gik over til. Jeg ved ikke, hvorfor det var der, men det var det bare. Og så kan jeg huske, eller jeg kan ikke huske det. Nu skal jeg lige holde kæft. Jeg ved, der var mere til den, men jeg kan ikke huske, hvad detaljerne var, så det kan jeg ikke beskrive desværre. Og det var også slutningen på den drøm. Hvis du godt kunne lide toeren også, så kan du også, hvis du gerne vil have en 3 eller sådan noget, sige det. Men jeg lover dig ikke, det kommer lige med det samme på grund af, ja, drømme, de kommer, når de kommer. Og man ved ej, hvornår de kommer. Og hvornår de er drømme, man kan huske tydeligt. Så tak for at du så med, og vi ses i næste video.